Han har ikke sagt humør for flaget. Nej, det er han ikke, nej. For sæt. Nej, hvor... Jeg stod bare med det ryggen til. Ja, bange så godt. Det skal han have en voldsom reprimande for. Ja. Reprimande. Så må han tage det ned igen og ikke begynde forfra. Skal vi lige have? Hvad siger du? Skulds fremtid vil længe leve. Hurra! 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 Det er foreningen, der går til fremtiden.